Skal jeg tegne til dig? Hej, Ida. Ja, det er Ida. Ida, Denne. må jeg lige spørge dig om noget? Skal jeg tegne noget til dig? Hvad skal jeg tegne? FF? Ja. Det er en gris. Ja. Kan du sige gris? Nej, gris. Gris. Ja, gris. Ja, skal jeg tegne en gris til dig? Okay. Tak. Hvad? Det. Jamen, det var da så lidt. Hvad farve har en postkasse indvendig? Infrarød. Ida, hvad sagde sneglen og så om på skildpadden?